Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på Den Danske Brumbas, min kanal. Brumbas. Min kanal, velkommen til. Jeg ved ikke hvorfor, jeg har sådan lidt en idé om, at jeg kommer til, uheldigvis, at sige Brumbas Ø. Eller Brumbas, ja, Brumbas Ø. Og sådan staves det jo ikke, det er ikke med to S'er. Det er den tid på ugen, hvor det er den travleste dag i ugen. Den anden skal ikke vel åbne, det har jeg sagt til hende. Og alligevel så har barnet bare valgt at gøre det. Så nu kan jeg gå ud og fortælle hende, at nu har jeg åbnet den, fordi at hun har gjort det bare for at være til at fortælle hende det i går. Hun hører tydeligvis ikke efter, men jeg fortæller hende noget. Og når man ikke hører efter, så må man straffes. Det siger de voksne. Jeg er på vej ned med min datter ned i Hobro. Og jeg er lige i gang med at tage sko og jakke på. Jeg er lidt bagefter. Ikke mig, men lidt. Jeg skal lige sige farvel til Wurfen også. Så jeg er den, der smutter ned til Hobro. Godmorgen, abonnere bussen til godmorgen. Godmorgen, lille bus! Godmorgen, lille bus! Godmorgen, lille bus! Jeg tror, at han var bange. Ham der, hun er bange. Emma, bare fordi du render rundt og bange for alting. Drenge, piger, kvinder på tv og alt muligt. Så er det ikke ens betydet med, at andre behøver at være bange for dig, vel? Eller bange for det. Er du løven, eller hvad sker der? Okay, godt. Hej, hej, god dag! Underlig barn, mand. Jo, hvor jeg vil lide det. Nej, se, det kan hun heller ikke lide. Der er så mange ting her i livet, hun ikke kan lide. Kan du have en god dag, stumme? Hej på dig. Kommer du hjem i aften, eller hvad? Ja, Karsten. Hvad? Nå, Karsten kører hjem, det er rigtigt, ja. Okay, godt. Hej på dig. Barnet skal ses med en hun kender deroppe. Så kører vi hjem af mod Busse Lusse og får den startet op og får sat gang i tingene. Det er en lang dag, vi har foran os. Det er en fredag, og fredag er bare lidt længere end de fleste, synes jeg. Især det, at jeg kommer sent ud til mine skolebørn. Det er jeg ikke vild med, men det er sådan der. Man kan ikke gøre det anderledes, siger de voksne. Og jeg har ikke spurgt nogen. Jeg har ikke spurgt nogen. Så det er faktisk ikke helt rigtigt. Men jeg kunne forestille mig, at det er jo det, de voksne tænkte eller mente eller sagde. Men det er bare træl til et eller andet sted, at jeg skal have stress hver fredag. Og især sidst på dagen. Eller stress er det jo nok ikke, men føler sig presset, ikke også? Fordi som jeg siger til min datter, hun føler sig konstant stresset. Oh my god, det giver mig stress. Det der, det giver mig stress. Jamen, prøv her, Emma, det er bare at vaske fingre, ikke også? Og det andet, det var at sidde på WC. Jamen, det giver mig stress, den er så kold. Den er kold numse. Sådan noget kan jo ikke give en stress, vel? Jamen, det giver mig stress, at hundebuddet for eksempel kunne have lukket med en lås. Hvordan fanden kan det give dig stress? Der er sgu ikke noget stress i det, underligt barn. Så jeg har sådan lidt. Stress er en alvorlig sygdom. Folk går ned med mavesår og alt muligt, og bliver hjemsendt fra arbejde og sådan noget, fordi de decideret ikke kan noget som helst. Jeg er ikke klar over, hvad symptomerne er, men jeg ved bare, at det, min datter render rundt og kalder stress konstant, er ikke stress. Der har vi Peter. Godmorgen, Peter. Det var Peter. Jeg kører hjem til bussen, og så starter vi fredag. Og så er der pensionister, der er... Ja, der er som regel ikke noget mellem pensionisterne, og pensionisterne skal hjem igen. Men så efter pensionisterne de er kommet hjem, så plejer det som regel at ske verdens ting og sager, og så afleverer skolebørn, og så dagen om. Men det plejer som regel at være. Det plejer som regel at være sådan. Ja, det ved jeg ikke, om det er godt eller skidt, men hold da op. Du har ingen lys på. Sådan helt seriøst. Prøv at se på mørken cyklist, der er andre, der ikke er lys på. Se. Ingen lys på overhovedet. Det er den samme som i går, hun er købet. I går, der havde den i det mindste lys på. Det har den ikke i dag. Det har den ikke lys på. Den kører lige så hurtigt som i går, hvis ikke lidt hurtigere. Der er lys foran, men hvad hjælper det, hvis der kommer en eller anden overhaler bagfra, eller den kører ud på landevej eller sådan noget. Jeg har bare sådan lidt... Lad nu hvad? Samme gælder også de der biler der kører rundt uden lys på måsen, ikke? Eller lys foran. Det ligner en parkeret bil, og det gør det. Og så den person, der sidder inde bag rattet, tænker, jeg kan godt nå at overhale den der bil. Fordi det der, det er en parkeret bil. Men det er faktisk en bil i bevægelse, og det fortæller lygterne. Åh, mennesker. Mennesker. Bussen. Det var det, jeg sagde. Jeg sagde bussen. Godt. Vi er ude at køre. Bussen kører den vej. Jeg har startet den op. Jeg har fjernet is på forruden. Jeg har været nede med min datter. Det var hyggeligt. Jeg er på vej ud efter første skolebarn. Jeg har ikke fået nogen afmeldinger i dag. Jeg ved bare, min lille pige, hun skal ikke med. Og hvorfor skal hun ikke det? Det er fordi, hun er i praktikski. Bosnelski. Praktikski Bosnelski. Ja. Gorbachev? Nej. Nå. Jeg ved sgu ikke lige, hvad filen jeg skal sige. Det er fredag. Fredagshumør, det er okay. Ligger på en 6'er. Ligger på en 5'er. 6. Nej, jeg synes sgu egentlig, jeg er godt humør. Jeg har bare ikke så meget. Jeg ved godt, når jeg siger, at jeg ikke har så meget at sige, så kommer det. Men jeg tror, det er det, der er trigger-ordet. Jeg kan så lære at redigere det ud, hvis jeg er fornuftig og sådan noget. Så jeg har ikke noget at sige, og så... Så kan jeg bare starte op der. Så bare starte ud med at sige det, før jeg overhovedet tænder kameraet.
jeg fri for at redigere ud. Smart. Jeg tror bare ikke, det kan trickes på den måde. Jeg tror, det er noget, man er nødt til at gøre noget. Man er nødt til at starte op og så sidde og fundere lidt og virke som om, at man overvejer tingene og sådan noget. Og så melder man ud og siger, nej, jeg har ikke noget fantastisk at sige, jeg har ikke noget vigtigt at sige, jeg har ikke noget fantastisk vigtigt at sige, jeg har ikke noget, der fylder noget, jeg har ikke noget, nej. Jamen altså, vi er der, hvor jeg skal dreje ned af grusvejen, så det vil sige, at nu kommer der nok larm i køretøj og mikrofon, og jeg ved snart ikke hvad. Det var der bare ikke i går. Hvorfor var der ikke det? Det er sgu da fordi, undskyld mit sprog, men det er sgu da fordi, at sneen den glatter vejen ud, jo. Ja, ikke? Det må sgu da være derfor. Sneen glatter vejen ud. Så jeg har ikke alle de ujævnheder og sådan noget der. Derfor så rumler og skrumler og larmer det ikke så meget op i jer. Kan vi ikke antage det? Jeg synes, det lyder som en god, fornuftig måde at tænke på. Ja, jeg er som sagt på vej ned til første skolebarn. Jeg er rimelig okay med... Nej, jeg er faktisk ikke okay med tiden. Den er kvarter, den er kvart i nu, og jeg plejer at være dernede klokken... Ja, det ved jeg ikke. Det er fordi, at der skal fjernes is eller noget der. Det har haft en periode, hvor jeg ikke skulle, så jeg tror ikke, at jeg skal tage det til tugbrillen. Nej, det tror jeg, du er fuldstændig ret i. Vi er der, når vi er der, og så kører vi, når vi kører. Og... Det er fredag! Og det er ikke fordi, at fredag skal være en Maroon 5-dag eller noget som helst, men den er bare lige med til at give det der nyk op af, eller det kan den faktisk gøre på en hvilken som helst dag. Jeg synes bare, det er en mega fedt nummer. Et andet nummer, jeg også kan høre hver eneste dag, altså ikke, nej, det lyder forkert. Nej, det er forkert. Det er sgu forkert, Brian. Jeg kan høre det på alle tider af året, og det er den der... What I want for Christmas is you. Med hende der, med den store numse der, tror nok. Er det ikke hende? Eller har hun bare stor bazooka, de der... bolde foran. Hvad er hun hedder? Er det Maroon? Et eller andet sted, så vil jeg gerne blande de to navne sammen. Maroon og Carrie. Carrie Marie 5. Jeg har sådan lidt på fornemmelsen, hun hedder noget med Carrie. Jerry. Carrie. Ja, det er lige meget. Det er slet ikke... Nej, I ved udmærket godt, hvem det er. Det er den eneste, der faktisk hitter hver eneste vind, så jul. Hver eneste jul, der hitter det nummer der. Det er blevet en monstrum stor hit. At hun har genudgivet den. Men den er også flot. Altså, jeg synes, hun synger den mega flot. Og tempoet, jeg kan lide tempoet. Og igen, det har noget med tempoet at gøre, det har noget. Og derfor så kan jeg sagtens lytte, altså, jeg kan sagtens lytte til teksten, og jeg kan sagtens glæde mig til jul, og der står en nøgen kvinde under sådan en misselte der. Skal jeg sætte en nemsnæv hen i gulvet? Blablabla. Altså, det siger jeg. Der er en hamis. Det var derude. Jeg er snart op med min skolebørn. Der er også andre numre, der giver mig optur. Det kommer lidt an på beatet. Det kommer lidt an på humøret. Fordi nogle gange, for eksempel i dag, så gik jeg sang Pjerret sagde til månen, lys nu videre klar. Min datter derimod, hun har fået en sang på hjernen, jeg gav hende her i løbet af ugen. Det var, snakker med mig selv, taler med mig selv, taler med mig bedre, jeg. Jeg hyser på mig selv, tyser på mig selv, skinner på mig selv, men nej. Mit hjerte slår på en helt ny måde, og det er en helt ny gåde, så du har givet mig. Jeg tør at sige, at skør og svimmel er mon det her den syvende himmel. Nej, den gav jeg op på hjernen. Det var fedt. Hun kunne den nemlig ikke, så det var faktisk endnu sjovere. Far, hvor ældre du kan måtte sang på hjernen, jeg kan! Nå, jamen, du gav noget her den anden dag med mig også, som jeg ikke synes var fedt. Du gav mig en sang på hjernen, som jeg ikke kunne. Så det er heller ikke fedt. så er jeg ret ved rundt og driller hinanden. Det er fedt. Det kan jeg faktisk godt lide. Jeg synes, det er fedt, det er cool, det er sjovt, det griner. Gud, jeg har kørt 90 over. Nej, jeg kunne have haft nulstillet den. Nederen. Den er cirka 250 meter bagefter på nulstillingen af trip. Der kommer et barn ind. Nå, jamen så smutter jeg. Jeg har fået sat mine skolebørn af og har fået den næste tur, og det er selvfølgelig min pensionist, som det plejer at være. Så det er godt nok, alt er som det skal være, alt er som det skal være, det skal være lige som det er. Sådan kan vi bedst lide det. Rutine er bare godt. Tro det eller være, men det er det faktisk. Det er nemmere at finde rundt i stedet for det der med ny... Altså, jeg kan godt se nye udfordringer udfordre dig og udvikle dig. Yes. Men det er bare ikke altid det lige fedt. Nogle dage vil man bare gerne køre på rutinen og slappe af og tage en chill pill, og så bare tulle igennem den dag, og så få den overstået. Stille og roligt på en behagelig måde. Og det får du altså bare, når det er uden for rutinen. På rutinen, ja, der laver du måske også fejl, og hvad så? Altså, det synes jeg faktisk ikke. Nej, jo, nej, det ved jeg ikke. Altså, nu er mine pensionister lidt uden for rutinen. Altså, jeg ved, de er der. Jeg ved, hvem de er. Men jeg ved også, at der er nogle af dem, der ikke skal med, for eksempel. Og apropos nogen, der ikke skal med, minder mig om, at jeg faktisk har fået en aflysning på en af dem, tror jeg. Og så har jeg fået en aflysning på ham, den 9-25-drengen fra tirsdag og torsdag. Og jeg kan bare ikke huske, hvad det er for en af de der gamle høns, der ikke skal med. Lad os se. Vi skal have ham med. Det er rigtigt, ja.
Vi skal have hende med, og vi skal have ham med, og vi skal have hende med. Og så kører vi til... Og så kører vi til Sultrup. Prøv, det er ikke klask i numsen der, dog. Klask i numsen. Maybe it's the ganja, that's gone in me. Nej, but whatever's gotten into me, I don't mind. Because it got in me high. Jeg forsøgte bare at citere, og det kører så tydeligvis ikke. Citere den kære Eminem. Slum Shady. Eminem. Men jeg har fundet ud af, hvad for en, der ikke skal med. Der er så styr på den del af det. Vi skal stadigvæk sætte bespændinger i gulvet, fordi vi har en herre, der skal med. Som ikke går så godt ud af bilen. Der lugter lige lidt lort. Der var der vist hul i hans sugesnabel der. Det var måske en, man skulle tage hjem og kigge på, så Nixon står og pølser det der ud. Nok ikke. Igen, noget mærkeligt noget at konstatere. Brian, du bist en mærkelig mand. Ja, sehr schön mærkelig. Vi er på vej til dig med et nyt lautæsk. Nej, det er løgn. Jeg ved ikke, hvad jeg skal i weekenden. Jo, det ved jeg godt. Nej, det ved jeg ikke. Jo, det ved jeg godt. Det kommer an på, om det snevejr, det kommer eller ej. Planen var, at jeg skulle til Tyskland lørdag. Hvad skal du så søndag? Planen var, at jeg skulle et eller andet søndag. Jeg kan faktisk ikke huske, hvad det er. At dævlen var det søndag. Planen var i hvert fald bare Tyskland. Det var det, jeg havde mest fokus på. Det vi har gjort. Det vi har gjort lørdag. Men så kommer snevejret, og så kommer truer, og så er der bare sne ud over det hele. Og så kan man ikke komme nogen steder, fordi de snakker om snestorm. Jeg har sådan lidt... Den lander fredag aften, som er i dag. Jeg er spændt på at se, om jeg kan få købt mine skolebørn hjem, om den lander så tidligt. Eller om jeg lige når at få dem kommet hjem, mit barn når at komme hjem. Og så siger det bare, så er der sne i DK. Ligesom at hælde mel ud på bord. Sådan der. Så fik I sne i DK. Ja, det skal jeg lige love for. Hold den i, hold den i, hold den i. Men hvad skal vi med alt det sne? Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Jeg fik at vide, at der skulle være snevejr i går. Det kom heller ikke. Eller også var der snevejr i dag. Men det kommer først sent om aftenen. Hørte jeg lige radioen, dengang jeg trådte ind ad døren i går. Hjemme ved Kirsten. Ja, Kirsten ligger og lytter til radioen hele dagen. Efter pensionister og før tankning, tænker jeg. Jeg overvejer lidt, om jeg skal tanke om det. Og det virker ikke ind i mit hoved, kan jeg mærke. Hvorfor? Fordi hvis du tager og tanker herover, så får jeg kørt en masse kilometer derover. Men ved at få kørt en masse kilometer derover på den tank, jeg har nu, så har jeg mere i tanken til weekenden, end jeg har, hvis jeg tanker nu herover og kører hele over, og så ikke tanker deri. Jeg ved ikke, om I kan se det, men jeg kan godt se det. Det giver måske ikke mening for jer, men det gør det for mig. Der er mange ting for mig, der giver mening. Men det er også mig selv, der er kommet op med den syge tanke eller idé. LED, nej, ID. Så er jeg ude tjøret igen, og der skal også tjøret igen, og nu er tjøret igen. Jeg har fået sat mine pensionister af, og jeg er nu på vej over for at tanke. Nå, den drejer det af, det her, okay. Jeg synes, at den stoppede meget bremsen, meget mærkeligt. Det var hyggeligt at så have pensionister med. Og det var hyggeligt at sætte dem med. Og det var hyggeligt at køre tur med. Og der er 23 grader inde, så det er varmt. De er jo simpelthen så kuldeskære, de små gamle mennesker der. Gamle små mennesker. Kuldeskære. Jeg siger dig, de kuldeskære. De gamle, de snakker om snestorm. I går snakkede de om snestorm i radioen, at den først skulle komme om aftenen. Så jeg tænkte, fint nok, så kan jeg lige nå at passe min arbejdsdag. Og så slutter min arbejdsdag, så kommer der snevejr. Det kan jeg godt leve med. Det har jeg det okay med. Det er fedt. Men jeg magter simpelthen... Og ja, det gør jeg bare ikke. Jeg magter det ikke. At det kommer midt på arbejdsdagen, og så sidder vi i Sachsen klokken 16. Når man ikke kan aflevere børn og sådan noget, gummigede og knap nok kan komme frem og tilbage, og folk sidder fast alle steder, og jeg magter det ikke. Hvis der er noget, jeg ikke gider, så er det altså at sidde fast i snevejr på en fredag, som jeg overhovedet ikke. Nej. Det var fint, nej. Hold da op, det var crazy hår, hun havde hende der. Hun er lige sådan en lille trold. En lille bitte trold. Kan man have lidt fjerde, Brian? Ja, det var dejligt. Det er fordi, det er fredag, ja. Yeah. Jeg har faktisk ikke hørt særlig musik. Særlig meget musik. Ja, jeg gerne vil. Og som jeg sagde, det er heller ikke bare et nummer, jeg sætter på det der med Room 5 der. Men man har sådan lidt... Jeg ønsker, det lander om fredag. Så når man rammer om torsdagen eller onsdagen, så sidder man bare og har fredagshumør i de minutter, der det nu kører. Der er nogle forskellige numre, der giver mig optur, og nogle forskellige numre, der bare er der. Og det er fint nok, musikken spiller, og der er lyd på og sådan noget. Men det er ikke sådan, hvor man sidder og tænker, det skal gerne være upbeat, det skal gerne være gang i den, sang i den, og mere ramme genre og tubang i den og sådan noget. Han er det for noget lort, det der, man. Kraftig helvede, fuck, man. Kan I komme væk derfra, I små analfabeter, man. I ved kraftigt ikke, hvad I laver. Hvordan skal jeg kunne komme ind af tanken, når I begge to holder på den måde der? I er jo fuldstændig... Har I hul i hovedet? Har I kamel i? Hvad fuck sker der for jer, man? Jeg gider ikke stå derovre for hus. Det er det meget hyggeligt. Og hvad side sidder dit dæksel på? Det sidder på den side der. Det er en Opel, han kører i. Men han har også dæksel på den side der. Hvad, så kører jeg om bag dig. Fordi ham der, han parkerede rigtig, rigtig uklogt.
Sådan der. Yes, lige præcis. Ta-da! Det er sjovt. Nogle håndværkere kan godt finde ud af. Der er ikke meget plads at gøre godt med, men han skulle heller ikke have haft en krog på. Så tror jeg, han skubber lidt til hans køretøj. Crazy man, babe. Det jeg lige kom frem til i farten der, ikke også? Det var simpelthen bare lige, at han... Vi holdt 40 cm fra hinanden, da jeg sådan lige stak snuden op. Han var ved at stige ind i sit køretøj, og så stak jeg lige snuden op, fordi jeg ville altså se, hvor tæt på. For jeg følte nemlig, at jeg var tættere på, end jeg egentlig var. Jeg troede måske, jeg var oppe og... Altså i det her område her, troede jeg faktisk, vi befandt os i, som kan være 10-5 cm, sådan meget tæt på, og kysse hans kofanger, eller hans anhængertræk, men det var jeg ikke. Det var jeg ikke. Der var 45 cm, mand. 40 cm, det er altså mig, når man tror, man er et andet sted. Jeg kører hjem af, så får jeg redigeret. Får noget at spise, med mindre indtil jeg finder på noget andet. Med mindre Überfyrsten finder på noget andet. Vinden den kommer kraftigt derovre fra, kan jeg mærke. Så er der tidspunkt. Og så er der snevejr. Altså, ikke nu, men det lover de jo. Fanden, det er for noget. Jeg har ikke bestilt snevejr. Jeg har været hjemme og fået redigeret. Gul bil. Jeg har været... Jeg ved ikke, om det er sjovt, men jeg synes faktisk, nu er min datter, og så skal jeg satanede mig også gå op i det lort. Jeg har været hjemme og redigere, jeg har været hjemme og få noget og jeg er på farten igen. Jeg er på farten, fordi jeg skal over hente mine pensionister, og så skal de køres hjem, og så er min dag sådan set for alvor gået i gang. Der er rigtig meget snefyning. Det påvirker ikke køretøjet som mit, men det påvirker små køretøjer. Så jeg var faktisk ikke ved at køre ind i en, men hun satte farten rimelig kraftigt ned uden at bremse, eller også så hun mistede alt, hvad der hed bremselys på måsen af sit køretøj. Fordi hun trådte ikke på bremsen, lige pludselig holdt hun bare stille. Altså ikke stille, men hun satte farten gevaldigt ned og var stadigvæk i bevægelse. Og der endte jeg med faktisk næsten, og motoren den døde på mig, på min. Hold da kæft, hvad fanden skete der? Og så slap jeg den ene speeder, den anden bremse, og den koblingen og alt muligt. Ikke fordi jeg gik i panik, men jeg bremsede med motorbremsen og trådte bremsen ned samtidig. Og da vi nåede til et punkt, hvor jeg tænkte, okay, nu så tror jeg selvfølgelig koblingen ned, men det var da tæt på, altså. Ja, det var så tæt på, Sjøen. Jeg sidder bare lige og grubler lidt i, om vi skal... Altså, stormen er kommet, blæsevejret er kommet, der er eksploderet om koldt udenfor. Og hvad jeg sad og overvejede, det ved jeg ikke. Det bare lyder, som om jeg havde gang i en eller anden tænketank, når jeg nu sad stille og sagde ingenting. Så virkede det, som om man altså, at hovedet ikke bare sådan her... Så er det bare flad linje derinde. Og så skal vi lige se, er det en VB, så er det ikke, så er det højst sandsynligt ikke en gul, nej, det var ikke sådan en. Det er fordi, der er nogle Nissaner herude, som jeg kan genkende, men der er nogle andre, der også har sådan en lygte, der går sådan der. Prøv at tegne den, sådan så I kan se den, fordi hvis jeg selv skulle tegne, så ville det være sådan her. Ja, så kigger jeg på den, så jeg håber lidt, I kan se. Op i måsen på gåsen med det. Jeg er spændt på at se, om snevejret det forhindrer mig i noget som helst overhovedet, og jeg vil så gerne til Tyskland, fordi jeg har en, og jeg har taget hul i den sidste ramme. Og så har jeg fundet ud af, at min datter, hun kan godt lide kajketchup, så vi skal have købt kajketchup hjem, og det bliver store mængder. Altså det bliver sådan, jeg plejer at købe en 2-3 stykker eller sådan noget. Jeg tænker 6, jeg tænker mere, da min datter ligesom er i huset. Altså hun kan æde sådan en flaske ketchup der på rimelig kort tid, hvis hun fik lov, så vil hun have ketchup på alt. Og så har jeg bare sådan lidt, jamen hvad hjælper det så, altså at lave mad og stå og få det til at smage godt og smage godt? Jeg lød kolonisk der. Det skal jeg ikke. Det skal jeg være med, for det er jeg bare ikke. Når man står og gør, hvad man kan i sit ansigts fodsved, ikke også? Og laver mad til barnet, og hvad gør barnet så? Så dynger den til med ketchup. Så ligesom om, jeg har stået og puttet salt og peber og forsøgt at smage den til. Forsøgt at gøre noget, så det sidste ligesom... Og så jogger du det bare til med ketchup. Lortum. Og jeg kunne knurre. Fedt. Det synes jeg ikke er okay. Og nu har det så sådan lidt, hvis du så vil jogge det til med kajketchup. Så smager alt bare kajketchup. Og ellers så smager alt af ketchup. Jeg har sådan lidt, ketchup kan redde ting. Ketchup er ikke en ingrediens eller en smag. Altså det ved jeg godt, det gør. Det giver sin egen smag til alt. Så man kunne bare sådan set bare stikke en rugbrød og konstant eller havregryn med ketchup på. Så alt smagte jo ens. Alt ville smage ens. Øj, det smager ketchup. Ja, det er sgu da klart, når du smager ketchup. Åh, det er lidt op ad bakke med det børn, der engang er med. Nederen. Det er ikke... Jeg har det i baghovedet, den der varmepude der. Jeg har bare ikke fået den købt endnu. Det var vel ikke længe før, hun får den næste kassen ind i ansigtet på hende. Jeg tror også, den kunne være rigtig god mod min lænd, faktisk. Som der er lidt... Jeg har smerter i min... Det ved jeg ikke, jeg har, om jeg har hold i lænden, eller lænd i... hvad hedder sådan noget? Lenny Croft? Lænd. Nej, det var sjovt. Det synes jeg faktisk, det var... Nå, okay.
Men det jeg bare vil sige her, det var, at giv videre, om den ikke godt kunne hjælpe på min lænsen varmepude der, når man har ondt, og jeg ved ikke, om det er fordi... Jeg ved faktisk ikke lige, hvad det er, og der er årsagen til, min lænd, den er, som den er. Jeg troede, det var knæet, fordi jeg var gået forkert på knæet, eller sådan et eller andet i den stil, men det tror jeg heller ikke, det er. Bussen, den... Hvis du ser bussen udefra lige nu, så hælder den til den side der. Jeg ved ikke... Jeg er faktisk lidt imponeret over, at den ikke skøjter sådan lidt skubbet, fordi jeg er over 80. Der er sådan nogle hvide strækninger på asfalten, som er sne, og sne, der er kørt på, bliver til is. Og is, det er glat. Jeg er fascineret af, at jeg stadigvæk har fodfæste. Det er faktisk vejgreb, jeg ved godt. Du ved også godt, hvad jeg mener, når jeg siger sådan, at det er ikke noget, der kommer bag på dig og tænker, hvad snakker han om? Han er fuldstændig vanvittig. Jeg forsøgte lige at indikere over for en goddag, at den havde køremuligheder, fordi jeg skulle nok holde tilbage. Han var så sød at holde tilbage for en anden bil. Så kan jeg også godt lige holde tilbage, for det er fint at holde tilbage. Altså det der med forlommer for eksempel, det har givet de sidste to gange, jeg var nede og handle. Ikke sidste to gange, men inden for en måned, vil jeg sige. Inden for en måned, der har jeg givet en forlommer til folk, der ikke har haft særlig meget i hænderne. Og jeg selv har stået med ikke særlig meget i hænderne. For eksempel den lørdag der gav jeg en forlomme. Den lørdag, da jeg var på vej ned til... Nej, det var fredag. Den fredag, jeg var på vej ned til Svante, der gav jeg en forlomme til en dame, der stod inde i... Jo, hun stod i køen og kiggede på mig og sådan tænkte... Oh my god, skal helt om bagved. Jeg kunne bare se det på hende, det var det, hun tænkte. Så tænkte jeg, vi giver en lige forlomme. Hun havde en bagt druer eller sådan et eller andet, eller en gang dadler eller sådan noget. Jeg ved ikke lige, hvad det var. Se, 17, jeg må slet ikke være her endnu. Så spørgsmålet om vi skal køre derned. Se, hvad så kan jeg explaine. Det går en kredse. Ja, det kunne godt være. Det er bare alt for tidligt at køre hen og... Ja, det gør vi. Vi kører lige fortsætter livet. Vi runner, Nej, weenie. No, motherfucker, if you ain't got nothing to say, don't say nothing. Gogs per second. Motherfucking gospel record. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal sige til jer, udover at vi har taget hul på nogle ting og sagde, jeg kan ikke huske, hvad jeg har sagt inden for de sidste 8 minutter og 15 sekunder, så skal vi bare... Let it be, og ellers så kan I slå en ski og skrive det ned i... Dernedenunder. Skriv lige dernede, hvis I mener, der er noget, vi skal have taget op, ikke? Så må jeg prøve at se, om jeg kan huske det til næste video. Så er jeg på vejen igen, og jeg har afleveret min pensionister. Jeg er på vej over efter en tur. Men den tur her, den ligger først... Jeg landede 13.21 derovre, og det er først 13.45, jeg skal... Faktisk 13.48, jeg skal samle op. Så jeg er lidt i tvivl om, hvad det går ud på, hvor det er henne af. Hvorfor skal jeg lave en U-vending for at køre? Ja, det giver ingen mening. Hvorfor fanden drejer jeg så ikke bare ind af den vej der? Nå, det er for at vende rigtigt. Okay, kør nok. Ja, det er den lille frøken. Det er det, hvis. Ja, det er vej så. Det er hende, der bor lige der. Så ved I det. Slad. Okay, jeg er på vej den vej. Jeg ved ikke, om jeg får en lille dreng i dag, men det tænker jeg måske. Det passer lige akkurat med alt efter, om hun skal til Arden. Så har jeg endnu mindre tid. Så bliver jeg frustreret. Så bliver jeg irriteret på dem. Så jeg ved faktisk ingenting på stående fod, og hvad der kommer til at ligge hen over slutningen af dagen her. Men de går og snakker om det her snevejr her, og det snakker de meget om nu. Det er nede i Sønderjylland, eller Syddanmark, og på vej opad. Men det er ligesom om det bliver tilbageholdt af et eller andet. Så det kommer først herop omkring, forhåbentlig omkring. Og det er sådan, det er den sidste pensionist-ting. Pensionists kone sagde til mig, det var, ja, men det passer nok lige omkring det sidste på dagen, at den kommer. Så sådan omkring 4-tiden, sagde jeg så. Så siger hun, ja, det er nok ikke helt ved siden af. Det håber jeg saftsusen, for jeg har ikke brug for det der med, at jeg skal se fast i sne. Eller hver gang, så maler jeg ham der på væggen, ikke? Og så tænker jeg, 1. december for, var det 21? Var det 1. december 21, det tror jeg, det var. Det tror jeg, det var, ja. Og det er den dato, jeg forsamler først. Sammenligner med? Hold op, jeg sprogspørger den meget godt lige nu. Men jeg er på vej herud for at se, om jeg kan finde kunden, og så må vi se, om den er klar eller ikke klar. Eller... Det er også bare synd, hvis den skal over til et busstop i stedet og stå og glo. Kommer ud og fryse jer i 20 minutter. Over 20 minutter, det er heller ikke fedt. Det er noget pøls. Så, I sidder lige lidt dårligt. Der var en. Gå hjemme, gør den her lige der. Hold da op, ned og så en fredag. Kør en lille tur ude fra Astrup. Kør en lille tur ude fra Astrup af.
Og hvad så, Brian? Ja, så kørte jeg hende så til Tarnrup. Og jeg lagde ikke mærke til, om hun stod over ved stoppestedet, så det var fra stoppestedet til stoppestedet, og der kører oven i købet en bus på den strækning. Så det forstår jeg ikke. Det er ikke ingen mening for mig. Men det skal det jo heller ikke. Jeg skal bare køre. Jeg skal bare være ligeglad. Og så sige, hey, det er fint mig. Jeg kører fra dag til bil. Jeg er jo fint, mand. Fint, mand. Jeg er nu på vej op efter mit... Der så jeg slet ikke. Det må du sgu undskylde. Kom. Okay, tak. Han lå kraftedeme i min spærrestolpe, ham der, mand. Jeg så ham simpelthen ikke. Det er fandme uhyggeligt, at folk bare kan ligge sådan et sted. Jeg sad og kiggede. Ja, mand. Det er fandme uhyggeligt, du. Jeg er glad for, at jeg kom så langsomt ud også. Hold kæft, mand. Han ligger om bag spejl, eller sådan. Hvor fanden er han været, han? Ah. Nå, uanset hvad. Det er min fejl, og jeg ved det godt. Og jeg var også ked af det. Det henviste til, at jeg var ked af det. Og gav ham grønt lys til at komme rundt om mig og alt muligt. Men nej, han... Nu har jeg dårlig samvittighed over sådan noget. Det er så sjældent, jeg laver fejl. Det er kraftigt sjældent, jeg laver fejl. Og sne. Og mere sne. Faktisk rigtig meget sne. Hold da. Nu kommer jeg til at sidde fast. Der tror jeg, man er glad for, at man har en høj vogn. Fordi ham der kommer der, han er svært ved det. Pointen er bare, at jeg er på vej op efter den lille fyr, der sidder i kørestol og kan lide musik. Så har vi lige en gang sne mere her. Det er faktisk svært at se, hvor høj den sne den egentlig er. Hold nu kæft, mand. Der går bare sne, der. Og det er fysne i det hele, mand. Men det er det der med, folk de søger ind mod midten, eller der, hvor der er et kørespor, så kører de det. Og det gør jo så, at folk ikke kan køre der med deres lave biler. Og så vil de køre i samme spor som dem, der kommer modsat fra, og så det spor, det er det eneste spor, der bliver holdt fri. De laver farescener også, og det er fandme uhyggeligt, du. Der kommer en lasterbil. Han kan nok godt trykke sig ned igennem. Men bare også lige her, der er en lille... Det var ikke særlig meget. De andre steder derovre, det var faktisk rimelig dybt. Det er rimelig dybt. Dybt. Au. Jamen, jeg vidste, det ville komme. Au. De var ikke så store, som jeg regnede med. Der er masser af huller i vejen, og der er helt forfølgende det bølge-mølge. Den bitte bil der nede bagved, den er med sig. Den holder godt fast. Altså på min kohængerfingerfanger. Jamen jeg er den, der er smuttet over for at hente ham en bitte mand der. Og så ses vi højst sandsynligt mellem den tur og så skoleturen. Jeg har god tid. Vi har sat den bitte fyr af, og er nu på vej over mod storskolen. Jeg har trykket igennem og så via, så det spiller bare som det skal. Jeg bliver bare stresset af den fucking tur her. Ham her, Henrik Nielsen, han tømmer sne, og det er bare pisse godt. Han kan sit fag, men han kan kraftigt ikke få noget at køre. Det her er 80, hvor der ikke står 60. 80! Og så havde han en hvid Audi og lå og slås med derovre. Den lå op på 60 og 70 og lige 75. Så kom lige pludselig op på 85 og tænkte, nu går det godt. Kraftedeme, om den så ikke ændrer mening og taktik. Så den næste bakke, jeg fik muligheden for, det overhalte jeg simpelthen. Jeg kan bare ikke det der, og slet ikke når jeg har børn. Jeg sidder og venter, der er 4 minutter til klokken er 15. Og jeg ved godt, den hedder 5 minutter over, men inde i mit hoved, der hedder den ikke 5 minutter over. Der hedder den før. Fordi mig og børnene er vant til, at der er så mange andre dage på ugen, hvor det bare spiller, og jeg kan være der før. Så det her, det stresser mig fuldstændig inde i mit lille hoved. Fordi jeg bliver tidspresset i forhold til den tid, som mig og børnene har sammen. Og jeg vil meget hellere have den der rolig, afslappede oplevelse med tiden og børnene. At det var at sige, at jeg ikke havde den tid med tur der med ham bitte. Altså han er mega sød, det er slet ikke det. Det er ikke fordi, jeg ikke kan lide ham. Jeg har ingen det med det at gøre. Det er noget at gøre med den her fucking tidsplacering, den har. Det frustrerer mig, det stresser mig, det får mig til at køre provokerende. Og især når folk bare ikke kan finde ud af at trykke på speederen. Så bliver jeg bare, flytter mig. Så vil jeg ønske at have sådan en skovl, der bare kunne flippe den væk. Det kunne faktisk være fedt at have sådan en skovl. Eller fejblad, eller hvad man nu kalder det. Jeg tror faktisk, det er lidt ligesom lastbilerne i Det regner med frikadeller. Jeg tror nok, det er den tanke, jeg har. Det er sådan et fejblad op i spanden, ikke? Den behøver så ikke at flippe op i spanden. Den skal bare flippe hårdt nok, så det siger, biu, væk med dig. Sygt. Det var fedt på den syge måde.
Eller det kunne være syg på den fede måde. Ja, lige præcis. Noget af den stil, ja. Kommer an på at trykke fordeling og twist og sådan noget. Jeg er snart i Skørping. Jeg kører faktisk ind i Skørping her lige om lidt. Og den siger 58. Jeg var så heldig, at der ikke holdt nogen i lyskrydset dengang, da jeg kom dertil. Der er en lille taktik, man kan bruge. Man kører ikke over for rød. Det er slet ikke det. Det kunne man også godt gøre, men hvis der ikke holdt nogen, så den ligesom kunne holde øje med en. Lidt ligesom stridseren. Du kører ikke for stærkt, hvis der ikke er nogen til at overholde reglerne, eller til at holde reglerne, eller til at håndhæve reglerne. Så kører du ikke for stærkt. Men det er ikke det, jeg vil tænke på. Der er nogen lyskryds, du kan aktivere. Alt efter hvordan du kører, alt efter hvad du gør af handlinger, så kan du faktisk få den til at aktivere sig selv, så den bliver grøn i den retning, du kommer fra. Hvilket er meget smart. Men det er ikke alle lyskryds, der fungerer ved. Hvad det er, jeg gør helt eksakt, det vil jeg helst ikke udtale mig om, fordi jeg ved ikke om det er noget, der er andre, der kender til, eller om det er en hemmelighed. Jeg ved ikke, om det er en god idé at fortælle folk, fordi så ligger alle bare, og så lige så har vi bare et problem med det der. Og det duer heller ikke, fordi så giver det problemer hos folk, og det skal det jo helst ikke. Ja, vi lige en bus, man, af vores egen. Ej, det er jo en fra Hobro. Hobro Minitausa, eller minibus. Hobro minibusser. Yeah, lad være med klask i lov, det har vi snakket om, Brian. Ja, hver gang jeg sidder og hører noget musik, så får han lige klask i lov, klask i stavul. Godt, jeg er heroppe. Det næste, det bliver sådan set mig, der smider børnene af. Nej, det bliver det ikke. Det er, når jeg har smidt børnene af, og er på vej hjem over. Jeg håber så sus, men det kan lade sig gøre at komme til Tyskland i morgen. Det kan også være, at den der snestorm, som de alle sammen snakker om, slet ikke eksisterer. Eller aldrig kommer. Jeg har faktisk kun én, jeg skal hente op i dag. Han er faktisk lige der. Godt, jamen så snakkes vi ved. This is my new life. Now I'm free again. Åh, det var fristende, det der. This is my new life. Now I'm free again. Der er ikke flere gear, Brian. Yes, som du nok kan bemærke, så spilles musikken rimelig højt, og det er nok fordi, jeg har læst et unger af, det kan du dalen flyb med tro, det er netop lige præcis derfor. Og jeg er nu på vej hjem, og nu skal jeg hjem og holde weekend, og så håber jeg ikke, at den snestorm den bliver så voldsom, jeg ikke kan komme ned igennem landet, og så komme ned i Tyskland i morgen. For det vil jeg utrolig gerne, fordi jeg kommer til at mangle nogle Pepsi, og noget andet, så som ketchup, og det skal være kaj ketchup. Og det kan min datter godt lide. Det vidste jeg faktisk ikke, hun kunne. Jeg tror, hun smagte på det sådan. Ej, det kan vi spille! Og så var der ikke mere den dåse. Næh, jamen det kan man sige. Jeg vidste ikke, hun kunne lide kaj ketchup. Det vidste hun tydeligvis heller ikke selv, men det kunne hun så åbenbart godt. Det var det, der skete den anden dag. Okay, cool. Men jeg er på vej hjemme, og jeg vil hjem og holde weekend. Og jeg ønsker jer en rigtig, rigtig god weekend også. Det tror jeg også, jeg gjorde i går, men nu ønsker jeg lige en ekstra god weekend. Så får jeg rigtig meget god weekend. Og hvis vi sneer ind, så husk at bage boller og drikke varm kakao. Og husk at hygge. Og hvis I er to, så lav en gymnastik god. Det var da mærkeligt noget at sige, men ja, det er sådan, jeg har det faktisk. Skal bare have noget lav en gymnastik, tror jeg. Ha' noget klask i mosen, og ja, skal bare... God weekend. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian, og hold den flyvende.